Godmorgen til Lennart Friis Hansen. Du er overlæge ved Forskningsenheden for Klinisk Biokemi ved Syddansk Universitet, og altså også med i rapporten her. Hvis du skal opsummere den kritik og de konklusioner, I kommer med her, hvor hård en kritik vil du selv kalde det? Som jeg vil sige, det vigtige er at forstå, at der var rigtig meget, som gik rigtig godt. Altså overordnet gik det jo super fint i Danmark. Men det er også vigtigt nu, hvor røgen ligesom har lagt sig, at vi begynder at kigge på de områder, hvor man kunne have gjort det bedre. Og jeg opfatter det her som en venlig henvisning til, at der er et område, at der er nogle patienter, som vi nok tabte lidt på gulvet. Og hvor alvorligt er det? Jamen det er jo, altså jeg vil sige, det der er vigtigt at forstå, er, at bivirkninger kommer jo i forskellige grader og skyldes primært ikke så meget selve vaccinen, men den måde kroppen reagerer. Det vil sige, at hver enkelt individ har sit eget respons. Og for langt de fleste, der går det godt. Men for nogen, der overreagerer kroppen, og så går det knap så godt, og så bliver man skadet. Så bare for at pensle det ud, den samme vaccine kan gøre mig meget syg, uden at gøre dig syg. Lige præcis. Og det er sådan set ikke vaccinens skyld, men det er den måde, vores celler i alle organerne reagerer på, inklusiv i særdeleshed immunsystemet. Og noget af det er jo også, at vi ikke rigtig ved så meget om det. For de simple følger, der gik det faktisk rigtig godt. Fordi når vi har et værktøj og forstår, hvordan vi skal diagnostisere sygdommene, så kan vi også behandle dem. Men det, der er problemet med de mere komplekse, og det er der, hvor det gør ondt, det er, at hvis det er komplekse, så er det sværere, fordi vi ikke rigtig forstår, hvad der er galt, og derfor forstår vi heller ikke helt, hvordan vi skal behandle det. Og her kan man sige, og det gør de også opmærksom på, at der havde et samlet behandlingstilbud nok været, eller et centraliseret tilbud, hvor man kunne undersøge patienterne, været en fordel at have. Og det kunne man jo undersøge, om man skulle indføre. Hvad kunne det være? Altså er det ligesom senfølgeklinikkerne, som vi kender? Senfølgeklinikkerne, fordi da det jo i virkeligheden handler om kroppens respons, så er der et stort overlap mellem den måde, kroppen reagerer på virusen, og den måde, kroppen reagerer på vaccinen. Og derfor synes jeg, at det måske havde været en fordel at proppe med komplekse vaccineskader ind i senfølgeklinikkerne, fordi vi skal ikke blive ved med at opfinde nye systemer. Vi skal sørge for at genbruge de systemer, vi har bedst muligt. Og det må jeg sige en ting. Det er jo lidt det samme, man erkender, som man er nået til med cancersenfølger, som i virkeligheden også minder om infektionssenfølger. Og der har regeringen jo netop besluttet, at nu vil vi lave centre for cancersenfølger. Sådan at der er nogen, der bliver rigtig gode til at behandle de mere komplekse, mens de almindelige, som lidt smerter og sådan noget, det kan alle behandle, men de virkelig svære bivirkninger, dem centraliserer vi, og dem gør vi nogen til eksperter i at behandle. Og bare ganske kort, det har naturligvis betydning for de mennesker, der oplever bivirkninger, men der er også noget mere principielt, noget større på spil. Ja, man kan sige, at, og det er jo min personlige holdning, at der var jo ligesom 2 årsager til, at vi behandlede patienterne. At det skulle man beskytte patienterne selv, men der var jo også den mere samfundsmæssige holdning, nemlig at man skulle lade sig vaccinere for at opnå flokimmunitet og derved beskytte alle. Og derfor synes jeg måske, at man havde et større ansvar for dem, der blev skadet, fordi de ikke kun gjorde det ud fra egen grunde, men i virkeligheden også lod sig behandle af hensyn til naboerne. Lennart Friis Hansen, tak.